Disney Junior præsenterer et magisk øjeblik med løvernes garde. Når livlige Bonka og prægtige Simba farer vildt sammen, har de masser af tid til at lære hinanden at kende. Hakuna Matata, klogere end du tror. Hakuna Matata. Hvorfor kender du min onkels sang? Jeg kendte den, før du gjorde. De sang den for mig hele tiden, mens jeg voksede op. Okay, de opfostrede dig, ligesom de gør med mig. Så er vi jo næsten brødre. Det er vi vel på en måde. Jeg er ked af, at jeg råbte af dig, bror. Det hedder kongbror, tak. Det er bare ærgerligt, at Timon og Pumba ikke er her og kan se, at vi er blevet gode venner. Det vil gøre dem glade. Hvorfor? Hvorfor? Åh, grusomme savanne! Den har taget begge vores små unger, og så på den samme dag! Jeg ved det, Timon. Jeg ved det. Skæbnen er et lunefuldt desmodyr. Og nu er vi farvild i den vildeste labyrint! Åh, jeg er fuldkommen rundt forvirret. Jeg er bange for, at vi aldrig slipper ud i live. Timon? Pumba? Indgangen til grotten er lige her. Se, vi er kun lige kommet ind og allerede faret vild. De udstråler ikke ligefrem selvtillid, vel? De er bare urolige for Bonke og Simba, Ono. Mine unger! Hvem ved, hvilke rædsler de må gennemgå dernede? Det lyder da som... Timon? Mine to små unger! Fortabte de sig identitet! Det kommer hernedefra! Jamen, hvad venter vi så på? Vent på mig! Undskyld, det løb af med mig før, Kieran. Men det vil du forstå, når du får dine egne børn. Eller måske ikke helt dine egne, men du vil forstå det, når en fortabt løveunge eller en ensom honninggrævling vandrer ind i dit lille hjørne af verden. Og man åbner sit hjerte for dem, du ved, bare sådan lidt på klem, og så... og så... Timon! Jeg kan stadig høre deres små, søde, blide stemmer. Far! Bonka! Kieran! Mine små unger er i live! Bare rolig, Simba og Bonka! Nu kommer vi og redder jer! Kieran! Far! Bonka! Åh, Timon, der! Se! De er okay! Zuka-sama! Har vi lige set en honninggrævling ride på ryggen af kongen? Lev længe nok, så får du det utroligste at se. Da Simba og Bonka farede vild i Nindemno Caverns, holdt løvernes garde hovederne kolde og kom dem til undsætning. Bliv lige her for endnu et magisk øjeblik, og du kan se løvernes garde på Disney Junior.